Oh shit! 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 Nej, men så langt kan vi ikke se. Vi kan jo kun pretty much se siderne. Hvor mangler det lige nu? Fik du flyet, Anna? Ja, jeg fik flyet! Flyet. Jeg tager lige hurtigt det der bombefly der. Laver lige et sygt skud på den. Eller ikke. Yes! Jeg fucking gjorde det! Yes! Igen skød jeg en bomber ned. Yes! Jeg fik endnu et fly! Hvor fik du det henne? Lige over byen. Fuck dig så. Skød du efter det, eller hvad? Nej, du fik huset, der var under flyet også. Wow, sorry. som jeg stod i. Sorry. Nej, jeg kan tage en. Mow him down! Den her fucking artillery truck her, jeg elsker den. Why do I do that? No idea. No, our ship's going down. Yes! Wow, hele det her rum er lavet af guld. That's fucking weird. Jamen også et våben bliver guld henne og sådan noget. Ja. Fuck, mærkeligt. Nå, jeg lød. Kan I spotte eller noget? Jeg kommer forbi med et bombing run. Wow, glitch! Ja, jeg er død. Nå, jeg er klar til at join i dit fly. Det var dejligt at spawne i dit fly. Yes, jo, har været velkommen. Det var tågen, jeg kunne ikke se noget. Det gør jeg nu, fordi at den er fucked. Okay, jeg kan ikke spawne på det nu. Jeg bliver spawnet. Jeg har ramt. Jeg tror ham, det fik ham. Stadig. Jeg blev ramt igen. Fæk den ned i der. Gitter, jeg fik ikke noget. Yes. Sådan der. Jeg hopper ud og tager C. Wow, wow. Wow, jeg stod på et fly i luften. Hvad? Dræbte jeg ingen på den? Den lå lige oven i tog. Pap. Shit. By the way, gasgranater er rimelig gode, synes jeg. Jeg kan godt lide dem. Oh shit! Nice mil! Jeg tager ham! Oh shit! Der er en herop! Jeg knifede ham! Jeg havde glemt, jeg havde pilot kit, jo. Jeg troede, jeg havde mit eget kit. Jeg fik to med artillery trucken. Jeg står bare heroppe og sniper. Fed. Det er mega langt. Jeg har brug for hjælp herovre. Please sig, der er en, der kan hjælpe mig. Sorry, man. Jeg tog min K-bullet. Ja. Du har også været forklaret, jeg blev sgu da en, der sad op til højre. Impossible. Det. Oh shit. Jeg troede den var lige under mig. Air rifle, fandt du noget? Fuck det her, det ser krigsagtigt ud. Wow! Jeg kørte ind i en hest, og blev bare skudt af helvedes til! Det her game her, det har sin moments. Don,
What? Fuck, de var i symmetri. Hvad skete der der? Hvad så? Der var bare sådan to heste, to mænd på heste, som hoppede præcis samme tid, løb præcis ved siden af hinanden. Det var virkelig, virkelig mærkeligt. Au, jeg er død. Det er ved siden af. Hvad? Det er så sygt! Jeg kunne ikke dreje mig i den der lort! Mand, det er jo lige at skippet, men han kom op og sparkede dig lige i hovedet! Hey, Janne, kan du lige til C? Ja. Oh, yes! Jeg fik den lortebomber. Der er mange op på dag. Holy shit. Wow! Wow! Jeg fik lige sådan 5 kills, 5-6 kills og vehicle destroyed og alt muligt pis. Med en morter. Oh shit, der er mange på E. Wow shit. Så fik jeg lige 3-4-5. 5 kills tror jeg fik. Jeg er ikke sikker. Fucking lort. Det er så fedt ud. Jeg døde til min egen bombe, og så røg jeg ud af... Så laver jeg sådan en backflip ud igennem vinduet. Tror du hvad? Wow! Der er mange! Jeg fik bomber der. Shit, jeg fik mange kills! Jeg droppede bomber på dem. Der er rigtig mange herude, Emil. Ja. Goddammit, tror jeg. Der er en nede i skyttegraven. Ja, han er død nu. Der er ikke flere. Og der er han. Der sidder en på artillery, dude. Ja. Han er død. Han er mere død. Jeg var lige ved en, en hit på 93. Midt side. Ja. En død. Der er en mere lige midt på sejlet. Han død. En mere. Ah, han reviver. Kaster sig mod. Goddammit. Han er en bag os. Åh, dammit. Der er flere. Den er død, shit! Shit! Det ser sygt ud, man! What the fuck? Jeg stiller mig ned bagved. Oh my god! jeg faldt igen. Det kunne jeg stod på, det brændte bare op. Ja, jeg står helt ned bagved. Wow! Nu døde jeg.